Du er ude på en narstreger, er du? Du er ude på en narstreger. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Er du en løve? Er du en løve? Hvorfor har banker og realkreditinstitutter så hårdnakket frarådet FX-lån, når det har vist sig at være rigtig dyrt for kunden? Nu er der jo stadigvæk mange, som har FX-lån. Men på den anden side også sige, at en fastforrentet 30-årig lån til en rente på 3%, det er historisk lavt, og derfor er det givetvis et godt lån for mange. Du er en løve. Du er en løve. Ja, du er en løve.